Ja, goddag og velkommen til denne informationsvideo om Bornholm og den vi også kalder Østersøens perle og Solskinsøen. Den er så dejlig, og alle kan komme på ferie derhenne. Jamen det er sådan, at i de sidste par år, der er der tiltagende trafik hylder. De fimler rundt med biler. De suser forbi øerne på en, og man er lige ved at blive kørt ned. Men derfor har vi lavet denne lille awareness-test, til, som alle de nye turister skal bestå for at kunne komme over på vores dejlige ferieø. Ja. Og der er jo, der er jo 0% i skat på Bornholm. Vi har ikke betalt skat i 20 år. Nej. Så det er jo dejligt at komme over til os. Pas på den knald, røde gummibold, for det er en gummibold, der er noget for sig. Pas på den knald, røde gummibold, for det er en gummibold. Pas på den knald, røde gummibold, for det er en gummibold, der er noget for sig.